dette afsnit af Musik i Blodet møder vi musikerduen Bente og Tim. De fandt hinanden før coronatiden og har tilsammen skabt et unikt makkerskab. Deres musikalske repertoire omfatter højskolesange, fællessange og hits af den danske legende Kim Larsen, hvor de har sammensmeltet en lyd fra spillemands toner og rocken uden læge. Hør Bente og Tim fortælle deres historie om musikalsk samarbejde og passion, og hvordan de bruger musikken til at skabe fællesskab og glæde. I dette særlige afsnit udforsker DK Syd historien og succesen hos Danmarks største jazzforening New Orleans Jazz Sønderborg. Denne gang står scenen klar til, at bestyrelsesmedlemmerne fortæller om egne musikalske rejser, fra at være gardenbane til at blive en såkaldt jazzklub. Som en særlig godbid oplever bandmedlemmerne for et jazzknejde, og Sir Horstmanns jazzband spiller sammen i en intim jubilæumsoptræden i Sundhalle Sønderborg, hvor New Orleans Jazz Sønderborg markerer 5 års jubilæum, ledsaget af velklingende jazztoner samt et veloplagt publikum. DK Syd sender i foråret en række nye serier. Naturen kalder. Træd ind i naturens forunderlige verden og oplev årstidernes mageskiften, når vi udforsker naturens mangfoldighed i al sin pragt. Sønderjyllands helte og skurke. Klar til at udfordre din opfattelse af helte og skurke? Hvad definerer egentlig en helt, og hvornår krydser man grænsen til at blive en skurk? Musik i blodet. Er du klar til at stikke fingrene ned i den musikalske muld? Serien, hvor vi går i dybden med sønderjyske musikere og sprog, passion og deres liv bag tonerne. Forfatter i grænselandet. Udforsk inspirationen til historien bag de nedfældede bogstaver og opdag fortællingen bag nogle af de sønderjyske forfatteres værker. Fra fængslende fiktion til tankevækkende faglitteratur.